Velkommen tilbage til Glad rundt i Aabenraa. Jeg er dagens vært, jeg hedder Tobias Visorek. Rigtig hjertelig velkommen til. I dag skal I virkelig glæde jer, for vi har hele 4 programmer klar til jer, og det I blandt andet kan glæde jer til, det er et dejligt naturprogram med Niels, og så har vi også en spændende historie om en af vores kolleger, nemlig Christina. Men vi starter dog et helt andet sted. Fordi vi starter nemlig i dag over grænsen, en tur over grænsen, hvor en tysk familie er flyttet til Danmark, fordi her i Danmark er der bedre handicapforhold. Markus og Andrea er tyskere. De boede i Slesvig-Holsten, da de fik deres første barn, Oliver. Oliver fik diagnosen global udviklingsforstyrrelse, men der skulle gå 3 år med mange forskellige læger og psykologers udredninger, samt 3 års frustrationer over et udfordrende tysk system, inden diagnosen var på plads. Man føler, at man er overladt til sig selv. Man undersøger meget og snakker med mange mennesker, for man er afhængig af ekstern hjælp og støtte. For eksempel da det startede med hans spiseforstyrrelser, der var det personale fra børnehaven, der hjalp os med at få mere viden omkring det. Men det har været kompliceret til at starte med. Først det at erkende, at der var noget, og til dels blev man ikke taget seriøst. Man skulle selv være aktiv og undersøge en masse og lave en masse selv. Det gjorde vi også, og vi fandt frem til mange gode ting, men starten har virkelig været hård. Han har ikke spist noget, så jeg var nødt til at amme ham længe. De fleste børn taler jo allerede ved 2-årsalderen. Ikke flydende, men han talte slet ikke. Das ist kein Hund, das ist eine Katze. Tiden i Slesvig-Holsten var svær, for der var ikke rigtig nogen hjælp at hente fra kommunen. Vi kan i hvert fald krydse fingre for, at det stadig kommer til at gå godt, mens den tyske familie er her i Danmark, så det er hermed gjort. Og nu skal vi en tur ude i naturen sammen med Niels, hvor han har taget hen til et sted her i Sønderjylland. Hvor det er, han er henne, det kan du i hvert fald prøve at se med. Velkommen til det er ude. I dag er vi taget til Kalø, som er en ø på 17 hektar. Den ligger mellem Aabenraa og Haderslev i Genner Bugt, hvor den er forbundet med en bedæmning, så man kan køre over til parkeringspladsen. Her på Kalø lå Bruns skibsbyggeri, som byggede handelsskibe fra 1847 til 1868, og vi har smeden derovre, som hjælp med smedearbejdet til skibene. Og de sejlede ud og handlede med hele verden. De havde varer med ud fra Danmark, og de havde andre varer med hjem, som de solgte, når de kom tilbage. I dag er skibsbyggeriet lavet om til museum og naturskole. Området er udlagt
som vildtreservat for mange andre fugle, som kommer i foråret og om efteråret. Her på Kællø er der fin natur og en fin gårute. Den er 3 kilometer lang, og den tager en time at komme rundt. Og der er dyreliv, som man også kan opleve det der. Naturstyrelsen har indrettet en stenpark, hvor stenene er kommet fra Norge, Sverige og fra Østersøen, og det er isen, der har bragt dem hertil. Her på Kællø findes et træ med hul i, hvis man og savnet siger, at hvis man kravler igennem det, får man det bedre med sig selv. Men jeg har ikke fundet det i en Kællø er bestemt værd at besøge, og man kan få en kop kaffe på øens café, og det vil jeg gøre nu. I ses. Kællø er helt klart et besøg værd. Og vi bliver faktisk ved Niels i hvert fald, fordi et af Niels' handicap, det er, at han stammer. Jeg kan i hvert fald anbefale at se og høre hans historie om hans stamme. Hej og velkommen til Grev Mor. Mit navn er Kim. Og i dag har vi et program om stammen. Og derfor har jeg fået Niels Dahl i studiet. Og velkommen til dig, Niels. Mange tak. Nå, Niels. Hvordan kan vi hjælpe dig bedst? Den bedste måde, I kan hjælpe en stammer på, det er at lade vedkommende tale ud selv, så ellers bliver det noget værre rod i øverste etase. For så, hvis jeg har nogle tanker, jeg gerne vil fortælle jer, og så I begynder at afbryde, så går det bare koks i det. Og
Og hvordan har du det med, at de ikke vil lade snakke ud? Så bliver jeg mere usikker, og så kan jeg finde på at tie fuldstændig stille i forsamlinger. Så er det som om folk ikke har tid til at lade mig tale færdig. Hvordan kan du leve med det? Den måde, jeg lever bedst med det, er, at de personer, jeg er sammen med, når jeg kender dem på en rigtig god måde, så ved de, at de skal lade mig tale færdig, før de stiller det næste spørgsmål. Men jeg synes, du klarer det fint. Når man er sammen med det, så klarer du det fint. Det kommer også ind på, hvor godt jeg kender folk. Hvis jeg ikke kender dem så godt, så bliver man mere usikker. Og så kommer stammen endnu her. Og hvis det er rent galt godt, så har jeg et trick mere, som jeg kan bruge. Det er skrive svaret ned til dem og give dem det på skrift. Så kan de selv læse det. Men det er i aller yderste nødstilfælde, at jeg bruger den metode. For ellers så forsøger jeg på at tale med så mange forskellige personer som overhovedet muligt. Nå Niels, at jeg er bange for at sige, at vi kan nå mere for at sige, at vi render fra os. Tak for, at I kiggede med. Og I meget har det godt, kan jeg sige, til vi ses igen til en ny program. Der fik I lært Niels endnu bedre at kende, men vi har stadigvæk et godt program klar til jer, og det handler om en af vores kolleger, Christina, fordi hun har en drøm at blive ekstern borger, og hun har faktisk været på prøve i en prøveperiode. Skal vi ikke lige se, hvordan det gik med det? Hej, jeg hedder Christina. Jeg bor i et bofællesskab i Aabenraa. Jeg vil gerne flytte sammen med min kæreste på et tidspunkt. Jeg har fået lov til at prøve at være ekstern, for at se, hvor meget jeg kan klare selv. Når man er ekstern borger, så må man ikke gøre brug af bostedet. Man kan ikke komme derop og spise, og man kan heller ikke bare sådan uden videre gøre brug af personalet. Det jeg er mest spændt på, det er faktisk om økonomien. Kan jeg klare det med økonomien? Kan jeg håndtere mine konflikter, hvis jeg får nogen? Jeg har ikke haft nogen endnu for det første dag. Det man får hjælp til i et bofællesskab, det kan eksempelvis være, når man skal op om morgenen. Morgenrutinerne, det kan være strukturen, det kan være det der med at komme på arbejde. Taler jeg med dem, de ringer og hører om jeg er oppe, og hører om jeg har husket alle mine ting. Du får hjælp til at hygiejnemæssigt, at der kommer styr på det. Og du har personalet, altså hvis du har akut brug for personalets hjælp, så kan du få det, og det kan du ikke som ekstern. Jeg vil gerne være ekstern, fordi så vil jeg nemlig prøve at undersøge, om jeg ikke kan klare mig selv noget bedre, end jeg gør nu her.
Og så kan jeg nemlig flytte sammen med min kæreste, Per. Jeg vil gerne prøve at bo sammen med en, så er man ligesom to til at kan tage på ture og lave noget sammen. Hygge sig og se fjernsyn om aftenen. Og nu skulle hun jo prøve at være ekstern. Altså det blev jo lidt spændende at prøve at se, hvordan det kommer til at gå. For så kan hun jo prøve at se, hvordan vi andre har det, når der er forskellige ting, vi ikke kan og må. Vi vil ikke se Christina om morgenen, for der er hun ikke i bostedet. Så der vil Christina selv skulle sørge for at komme op om morgenen, og hun vil selv sørge for at skulle komme i bad, og altså komme ud af døren, og sørge for at få de ting med, hun nu skal have med. Der er ikke noget personale, der står og minder hende om tingene. I søndags, altså i går søndag, der oplevede jeg virkelig noget slemt noget. Men jeg vil ikke komme ind i detaljer, men jeg har det virkelig, virkelig lort i dag. Det påvirker faktisk rigtig meget, hvordan min rengøring og sådan noget. Jeg kan bare ikke finde ud af at lade være med at tænke på det. Hvis du står som ekstern borger og har brug for akut hjælp, så kan man ikke få det som ekstern, fordi personale kan ikke bare rende fra bostedet. Nu er jeg kommet til det, hvor jeg tænker, wow, Christine, du kan sgu da meget godt. Og nu har jeg så meget overskud, at jeg faktisk har gjort næsten min lejlighed ren, og det havde jeg næsten ikke gjort før. Det med, at de skal flytte sammen, Christina og Per, det kan jeg godt se som lidt en udfordring. Jeg kan godt forstå, at de gerne vil flytte sammen. De har også været kærester i mange år, og nu har de et ønske om at flytte sammen. Men det med, at de er meget forskellige, så det kan blive en udfordring. Per han er mere struktureret, end jeg er. Men det skal jeg også til at lære. Det bliver svært med rengøringen, og det får jeg simpelthen ryddet op, tror jeg. Det tror jeg. Det er nok der, ja. Hvem rydder mest op? Det gør jeg. For jeg kan ikke have, det ligger og flyder. Det der med, at det går med, hvordan det går med at lave mad og sådan. Jeg synes faktisk, det går godt. Det er bare lidt det der med at smøre med creme. Det kører ikke så godt, men det skal nok gå. Det er bare, når man har sådan lidt meget ting på heroppe i hovedet, så... Rigtig meget det der sociale fællesskab, der også er et bosted, det går du jo glip af, når du er ekstern. For det kommer du ikke op og er en del af. Fødselsdag i huset. Blandt andet også. Hygge med de andre borgere om aftenen. Det er noget, som er gået godt. For eksempel, jeg kommer op om morgenen. Jeg er kommet på arbejde. Men det, der er gået knap så godt, det er mig og min kæreste, vi har haft konflikter. Så må jeg indrømme, at jeg savner at snakke med de andre i bofællesskabet. Og økonomien bliver jeg nok også nødt til at få hjælp til. Men det har været sjovt at prøve. Jamen, det er jo gået sådan i den her periode, hvor Christina hun har været ekstern borger, at hun er kommet til den konklusion, at hun faktisk ikke skal være ekstern borger. Der var en idé med, at hende og kæresten skulle flytte sammen, og det blev ikke til, at de skal flytte sammen. Jamen, vi skal ikke flytte sammen, fordi at vi har fundet ud af, at det kan vi ikke. Det kan vi ikke, fordi vi har hver vores rutiner. Det er bedre, at vi er i hver vores lejligheder, fordi så kan vi selv bestemme, hvad vi har lyst til. Jeg tænker, at det har været en øjenåbner for Christina at prøve det her, og skulle prøve at lege ekstern, hvor hun også er kommet frem til nogle ting, at hun måske har savnet i den periode. Jeg synes virkelig, at man skal prøve at finde ud af, inden man flytter sammen med nogen, at man skal lige finde ud af, er det noget, man overhovedet kan man sammen hele tiden, fordi det kræver virkelig også meget. Altså, du har hver der jeres struktur og sådan noget. Og det er ikke nemt, skal jeg jo bare helt så sige. Man kunne i hvert fald se, hvordan det gik, da hun prøvede at være ekstern, i hvert fald i den prøveperiode. Så det var i hvert fald spændende at se og opleve hende
at hun fik lov at prøve det. Men kort før vi slutter, så har jeg lige en enkelt lille banke på-vits, som jeg synes, I skal prøve at høre. Og det er bank, bank på. Hvem der? Nutella. Nutella hvem? Nu taler jeg til 3 og spiser frokost. Og jeg håber, I synes, at det var en morsom joke, men I kan glæde jer til næste uge, hvor vi vender stærkt tilbage med nye overraskelser. Så indtil da, på glad gensyn. Og måske skulle man prøve at sole sig i solen i hvert fald. At hvis man havde et flot solbaggrund, så kunne man lige forestille i hvert fald at nyde en herlig drink i hvert fald. Men så kan man prøve at improvisere.